alle sammen og velkommen her. Jeg håber, I glæder jer, og jeg håber, I er spændte, fordi nu er det igen blevet tid til Teen Time på dit tv. I dag skal vi snakke med dig, Anne-Kristine Pedersen. Og Anne-Kristine, det som vi skal snakke med i dag, det er uddannelse. Men kan du først fortælle mig lidt om, hvem er du, Anne-Kristine? Ja, jeg hedder som sagt Anne-Kristine, og jeg er 16 år gammel. Og så går jeg på HG inde i Silkeborg, sådan midt inde i centrum. Og så arbejder jeg i Rema 1000 og i Netto og i biografen, og bruger rigtig meget min tid der for at udvikle mig selv. Og så er jeg sammen med min kæreste og min familie og sådan noget, og vennerne og sådan noget. Wow, du har virkelig mange at lave i din hverdag. Ja. Det skal jeg lige love for. Så HG, siger du. Og hvad er forskellen? Fordi HG, det er jo handelsskolen, er det ikke det? Jo. Men hvad er forskellen på HG og HH? Fordi de hedder jo begge to handelsskolen. Ja. Altså HG hedder jo handelsskolen, hvor at HHX hedder handelsgymnasium. Eftersom at HHX, det er en gymnasiel uddannelse, hvor, som tager 3 år. Hvor at for eksempel HG, hvor jeg går, det er en 2-årig uddannelse, som også er en erhvervsuddannelse. Hvor vi sådan lærer lidt om, hvordan erhvervslivet er, og vi har nogle helt andre fag, som også hjælper os sådan frem i tiden, hvis nu man vil være iværksætter eller selvstændig. Hold da. Så. Wow, så det vil sige, at forskellen er egentlig, at HH, der handler det meget måske om teori og om viden og om læring, mens at på HG, så er det mere praktisk, eller hvad? Så kigger man mere på, hvordan kan vi bruge det her i erhvervslivet, eller hvordan, altså, hvordan er hvorledes? Ja, er det rigtigt? Ja, det er det. For eksempel min salg- og servicelærer, som er et fag, som vi også har, som er sådan om god kundeservice og sådan noget. Hun har for eksempel været dekoratør før, og derfor er det også meget fedt for os at have en lærer, som ligesom ved noget om selve faget, og hvordan det er, og så ligesom kan give os læring derfra, hvor der også er nogle af vores lærere, for eksempel i erhvervsøkonomi, som måske ikke sådan har siddet og været selvstændig, hvor det så er svært for ham at lære os det, fordi at han ligesom skal finde ud af viden fra en bog, hvor vores salg- og servicelærer sådan ved det i praktisk, hvad det er. Ja, selvfølgelig. Så hvordan er det at gå på HG? Hvad laver man der? Fordi at det må alligevel adskille sig fra handelsgymnasiet. Altså, er det mere praktisk? Laver I flere ting? Laver I flere projekter osv.? Altså, nu kan jeg ikke udtale mig om, hvordan det er at gå på HHX, men jeg ved fra nogle af mine venner, som går derover, at det er meget bogligt og fagligt, hvor at HG er måske for mere dem, som ligesom ikke er så faglige og ikke kan tage så mange ting på høje niveau, eftersom vi har vores højeste, det er C-niveau, og nogle få ting kan du få på B-niveau. Men det er så sjældent, at du får noget på B-niveau. Og altså man kan godt sige, at det er for nogen, som måske heller ikke er særlig skoleaktiv, fordi det er meget vigtigt også, at du finder det rigtige, som du gerne vil. For eksempel, da jeg skulle videre fra 9. klasse og skulle til at overveje, hvad skal jeg tage, og jeg vidste, at jeg ville noget inden for handel, så skal jeg også bare vide, er jeg klar til at tage 3 år med en masse eksamener og lektier, eller om jeg kun vil tage 2 år, og så er der måske ikke lige så mange lektier, og så er det måske lidt mere mig. Ja. Så det er også sådan vigtigt at finde ud af, hvad der er hvad. Og på HG, altså, der er et rigtig stort fællesskab, som jeg er helt vild med, og sådan noget, og man møder virkelig nogle rigtig dejlige mennesker derover og sådan noget. Så HG, det er lidt mere praktisk, eller hvad? Der kommer ud og laver nogle projekter, og det er fordi, jeg kender nogen, der går på HG, og de laver også nogle udstillinger, ved jeg, og du ved, sådan nogle vinduer og salgslokaler, og jeg ved, de har på et tidspunkt lavet sådan nogle showrooms, hvor de sælger tøj og sådan nogle ting. Så I laver meget mere sådan praktisk, eller hvad? I har mere ting i hænderne og prøver noget mere, og det går ikke så meget op i lektier og eksamener, eller hvordan skal jeg forstå det? Ja. Altså, handelsskolen har en butik lige ved siden af selve skolen, hvor de så har købt nogle varer hjem fra for eksempel Sinderup og sådan noget. Og så har vi et fag, der hedder markedsføring, hvor vi så skal lære, hvordan man regner priser ud fra indkøbspriser til salgspriser og sådan noget. Og så får vi lov til at stille det op. Og så en gang om året er der sådan noget second hand projekt, hvor vi faktisk også sælger selve tøjet og ligesom finder ud af, hvordan det er. Og det ved jeg i hvert fald fra HHX, at det gør man ikke derovre, fordi vores det er lidt mere praktisk og sådan noget. Ej, hvor spændende. Det lyder virkelig spændende, ikke, hvad det gør. Det gør det helt sikkert. Men hvad har du tænkt dig at bruge det her HG til? Jeg har tænkt mig at bruge den til at få min egen virksomhed.
Og lige nu står det vist til at blive min egen Rema. Så jeg regner med en elevplads efter de her 2 år på HG, så er der 2 års elevplads, som man også skal tage, før uddannelsen er færdig. Og så regner jeg så med at få taget det, og så finde en Rema, og så finder jeg lidt ud af, hvor at jeg vil bosætte mig, hvor der er plads til at kunne få en ny Rema og sådan noget. Men Ako, det er selvfølgelig rigtig spændende at høre om alle dine overvejelser, hele den her proces, du har haft i at vælge den rigtige uddannelse. Men det skal selvfølgelig ikke kun være snak. Vi skal selvfølgelig også have lidt andet. Og vi har nemlig også lavet en test til dig i dag, Ako. Og vi vil rigtig gerne teste, hvor ambitiøs er du, og hvor målrettet er du i dit liv. Og hvis du også godt kunne tænke dig at tage testen, så ligger den inde på vores Facebook, og så kan du gå ind og læse meget mere om testen og alt muligt andet bagefter på vores Facebook, som står her på skærmen. Men Ako, testen den kommer her, og der er faktisk kun 4 spørgsmål. Men det bliver virkelig spændende at se, hvor målrettet du er i dit liv. Det er første spørgsmål. Der er en UU-vejleder ude på jeres skole for at snakke med jer om jeres uddannelse. Hvad laver du imens? Jeg ser sjove videoer på Facebook og tjekker sms'er. Hvad var det nu egentlig, at han var her for? B. Lytter halvt med en gang imellem, men jeg synes, jeg har hørt det meste før. Eller C. Hør efter og tager notater til de vigtigste ting. Det er jo vigtigt, det som han snakker om. Det må være B. B'eren. Så du vil lytte halvt med en gang imellem, men du har hørt det meste før, eller hvad? Ja. Okay, det er i orden. Spørgsmål nummer 2. Din moster spørger lidt ind til din uddannelse og hvad du vil, når du bliver stor. Hvordan reagerer du? A. Jeg lader som om, at telefonen ringer, så jeg slipper for at svare. B. Jeg trækker lidt på skuldrene. Det finder du ud engang, tænker du. Eller C. Jeg svarer med glæde på det spørgsmål. Jeg vil rigtig gerne fortælle hende om alle mine planer. C. Så du har alle dine planer, og du vil mere end gerne fortælle dem til folk, eller hvad? Med glæde. Med glæde. Spørgsmål nummer 3. Skolen skal ud til en uddannelsesmesse. Hvad er dine planer for dagen? A. Jeg planlægger, hvordan jeg hurtigst muligt kan snige mig ud fra messen, uden at blive opdaget af mine lærere. B. Jeg har tænkt mig at høre rundt omkring med det hele, men jeg har også husket en ekstra stor madpakke, så jeg kan holde en ekstra lang pause. Eller C. Jeg har tænkt mig at høre over det hele, fordi jeg vil ikke kunne glemme noget som helst. Det var det sidste. Efterfølgende, jeg synes, at den der messe er noget, det er faktisk en rigtig god mulighed for at vide, hvad du egentlig gerne vil være. Så du vil rundt til alle boderne og høre alle forelæsninger, alle foredragene, og du skal bare have det hele med, eller hvad? Ja. Det lyder godt. Det sidste spørgsmål, spørgsmål nummer 4. Det er tid til at vælge uddannelse. Hvordan har du det på selve dagen? Vi har sikkert alle sammen siddet i den situation, når man skal vælge sin uddannelse. A. Var det i dag? Jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg skal vælge. B. Jeg sveder helt i hænderne, fordi jeg er så nervøs for, at jeg ikke vælger rigtigt. Eller C. Jeg glæder mig til at vælge, fordi jeg er helt sikker på mit valg. Det er C. C. Ako, du har flest C'er. Og det vil sige, at du er den målrettede person. Og vi har lavet en lille kort beskrivelse af, hvem du er. Du er utrolig målrettet, og du ved præcis, hvad du vil. Du lader dig ikke skræmme ved tanken om din fremtid, og du er ikke rigtig urolig for, om du vælger rigtigt. Er det rigtigt? Passer det godt på dig, det her med, at du er målrettet? Du ved præcis, hvad du vil, osv. Ja, det synes jeg. Jeg ved, hvad jeg vil. Og nu er det bare med at nå målet og få den uddannelse. Så hvad er vigtigt? Kan du give sådan en overordnet råd? Hvad er vigtigt, når man skal komme fra at være usikker til at blive sikker på, hvad man gerne vil? Jamen, hvad kan man så gøre sådan helt konkret? Altså, jeg synes, du skal opsøge nogle af de steder, hvor du måske overvejer at komme ind. Altså, for eksempel, jeg gik jo hen på HG og spurgte, hvad kan I egentlig tilbyde mig? Og så synes jeg også, det er vigtigt, hvis du er usikker, at du spørger folk til råd, som måske har lidt mere viden om det, hvor jeg spurgte min moster for eksempel, fordi hun har lidt mere viden på det område, end jeg har. Og så også din UU-vejleder. Min UU-vejleder var en rigtig stor hjælp for mig, fordi at han kan få dig ind rigtig mange steder, både i praktik og sådan noget. Og jeg tror, jeg var i praktik 5 gange på et år eller sådan noget. Wow. For at se, okay, jeg har både været hende som blomsterdekoratør, jeg har været i H&M for at finde ud af, om det var det, fordi jeg vidste, det var noget med handel. Og så har jeg været i Hæren for at se, om det var noget helt andet. Og rigtig mange flere ting, hvor jeg så fandt ud af, at jeg tror bare, jeg skal have en fødevarebutik, fordi at det føler jeg, at jeg kan finde ud af. Og jeg synes, det er fedt at have den her kundekontakt. Så hvis man sidder derude og er rigtig i tvivl, selv i 9. klasse kunne jeg godt stadig være i tvivl, så synes jeg virkelig, at du skal snakke med din UU-vejleder og høre, hvad han har for råd. Spørg dine forældre og sådan noget. Ja.
Og hvis det går helt galt, så kan du stadig tage en anden uddannelse, hvis det er. Ja, selvfølgelig. Men er det ikke ubehageligt at sidde som ung og have så mange muligheder og være så fortabt, du ved, hvad skal jeg dog vælge? Er det ikke ubehageligt at sidde i den situation? Altså jo, jeg kan huske, at på vores skole, der var der rigtig mange foredrag og sådan noget, hvor de siger, få en uddannelse. Og det var egentlig mest det, de snakkede om og sådan noget. Men det er altså bare heller ikke lige at tage en uddannelse som sådan. Fordi der er rigtig mange, og det ser man også, og det ser jeg også på HG, at der er rigtig mange fra min klasse for eksempel. Man godt kan mærke, at de har bare taget den her uddannelse for at tage den, fordi der er rigtig meget i medierne, hvor de siger, at vi skal tage en uddannelse, for ellers så kommer vi på gaden. Men det er bare så vigtigt, at du har dig selv med i det, og du ligesom også ved, hvad det er, du gerne vil selv. Ja. Fordi at hvis nu jeg havde sagt, okay, jeg tager sygeplejerske, det ville jeg jo slet ikke kunne holde ud, fordi jeg ville ikke kunne holde ud at gå i skole i 10 år mere, bare for at tage den uddannelse. Og så er jeg ikke særlig glad for blod. Så allerede der ville det jo... Så er det ikke så godt at være, om man vælger. Så ville jeg slet ikke have mig selv med i det. Nej. På nogen måde, hvor jeg sådan... Rema 1000, der kan jeg faktisk godt mærke, det kan jeg have mig selv med i. Og det er faktisk noget, at jeg vil give mig 100% i. Så... Så hvordan finder man ud af, hvad brænder jeg for? Jamen, hvad giver mig mening, du ved? Og hvad kan jeg finde ud af at lave resten af mit liv? Fordi det er jo et kæmpestort valg. Man skal ikke altså vælge med sin uddannelse, hvad skal jeg lave resten af mit liv? Til den dag, jeg bliver gammel og går på pension. Altså, det er jo mange år, man skal forløbe med et job. Så job er jo utrolig vigtigt. Altså, hvordan finder man ud af, det her, jeg hører til? Det her, jeg kan finde ud af at bruge resten af mine dage? Altså, det er virkelig mange år, man skal tænke. Og det er også vildt, at når du er 15-16 år, at du skal finde ud af... Til stilling til resten af livet. Ja, hvad vil du bruge de næste 70 år på? Ja. Altså, så det synes jeg også, og det synes man føler også, at man er lidt... Jeg kan i hvert fald huske, at jeg følte, at jeg var ret dårlig for min omgivelse og sådan noget, fordi jeg ikke anede, hvad jeg skulle, og til at jeg bare fik sådan et dårligt job og sådan noget. Men jeg synes bare, at det er vigtigt, at man måske også for eksempel... I 9. klasse, der fik jeg smidt nogle ansøgninger ud til diverse steder for job og sådan noget. Og det synes jeg også er vigtigt, at du prøver noget forskelligt, så du også allerede der kan mærke, okay, kan jeg lide det her? Kan jeg lide at få sved på panden og sådan noget? Ellers kan jeg et job måske på kontor, hvor det er lidt mere stille og roligt. Er jeg god til matematik og kan jeg det med tal og sådan noget, og få skrevet det sammen og sådan noget? Så kunne det sagtens være, at du skulle være på kontor. Men hvis du er lidt mere at være sådan en hero eller noget, så er det måske lidt mere i hæren, du skal være, hvor du kan forsvare dit land, hvis der kommer krig. Eller hvis du bare er god til med hænderne, så kunne det være, at du skulle være lærer på en kunstskole eller et eller andet. Og hvis du er god til dans, så kunne det også være, at du bare skulle være lærer. Så man kan også se på ens styrker, for det hjælper ikke, at du finder en eller anden uddannelse, hvor du faktisk ikke har nogen styrker i selve faget, fordi så er det rigtig svært at komme igennem. Også fordi, at når du skal have et job, når du bliver ældre, så ser de også på dine kompetencer og sådan noget. Og det kan være rigtig svært, hvis du så har valgt en uddannelse, hvor du egentlig ikke har nogle gode kompetencer i det. Så det er også rigtig vigtigt, at du finder ud af, hvad du selv er god til, og hvad du brænder for, og hvad du kan se, du gerne vil lave i de næste 70 år. Kan man nogensinde føle sig presset? Er man nogensinde føle sig presset af UU-vejledere, af forældre, af skole, af hele systemet? Føler man ikke nogen gange, at der er et utroligt stort pres på en, når man skal vælge uddannelse? Jo, helt klart. Den generation, vi er i lige nu, der er der rigtig meget fokus på uddannelse, ja. For at vi får en god uddannelse og sådan noget. Så det synes jeg helt klart også var et pres. Og så ens forældre, synes jeg faktisk slet ikke var et særligt pres, fordi mine forældre var meget forstående for, at du skal bare vælge det, du gerne vil. Og det, du har lyst til og føler for. Du skal ikke sådan lade dig påvirke af medierne. Men det kan også bare være rigtig svært, fordi at vi lever næsten i en verden, hvor medierne fylder rigtig, rigtig meget. Både Facebook og Twitter og Instagram, og der kan være rigtig meget. Og bare i TV'et kan du se, at der er rigtig meget med, at du skal få en god uddannelse og sådan noget. Men det er bare så vigtigt, at du har dig selv med i det. Altså, du skal ikke lade dig påvirke. Og der er rigtig jeg tror, at vores generation har rigtig en nem tendens til at blive påvirket. Og det skal man altså også bare passe på med, fordi at man får nemlig et pres, og man kan få det rigtig dårligt over, at man ikke ved, hvad man skal. Og på en måde kan man også føle sig lidt ubrugelig, fordi at, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal. Ja. Og hvad synes medierne om det? Og ham der, den smarte med det fine tøj, som er blevet tv-vært, han siger altså, at man skal have en uddannelse og sådan noget. Og alle de der
på messer og sådan noget, at du skal have en god uddannelse og foredrag med, at du skal have en god uddannelse. Det kan begynde at fylde rigtig meget for dig, og det kan også begynde at svække dig på en måde, fordi at så føler du bare ikke, at du ligesom er med og kan få en god uddannelse. Ja. Så hvordan håndterede du presset? Hvordan håndterede du det pres, der kom udefra? I starten havde jeg det lidt svært med det, fordi at jeg slet ikke vidste, hvad jeg skulle. Men så har jeg for eksempel taget med min moster på arbejde, for at finde ud af, hvordan det var at være lærer. Og det kunne jeg mærke, det var bare slet ikke mig. Det der med at have fat på så mange unge mennesker på én gang. Så har jeg været min mor på arbejde, som er pædagog. Og det tror jeg også bare bliver for meget, hvis man både er pædagog på arbejde, og så når man kommer hjem og har sine egne børn. Det tror jeg også bliver ret trættende i længden. Ja. Og så var jeg jo rigtig meget i praktik for at se, hvad jeg ville. Og det der fandt jeg jo også ud af, at der var rigtig mange ting, som jeg ikke ville, som jeg måske faktisk troede, jeg gerne ville. Og så søgte jeg jo job og fandt ud af, okay, det er ikke en biograf, jeg skal have. Det er nok heller ikke Netto. Men det er faktisk måske en Rema, jeg gerne vil have. Altså generelt unge mennesker, er det svært for dem at finde en uddannelse? Er det svært for dem at finde ud af, jamen, hvor passer jeg ind? Hvad er dit syn på det? Jeg synes faktisk, det er et lidt svært spørgsmål at svare på, for jeg kan ikke sådan snakke på andres vegne. Men når du møder unge mennesker, jamen er alle så lige så målrettet som dig, eller er folk i tvivl om, hvad de gerne vil? Lyder det så på dem som om, at det er en svær beslutning at tage? Altså jeg tror faktisk, for mange er det en svær beslutning, fordi det er stadig noget, du skal bruge de næste 70 år på dit liv. Man kan selvfølgelig skifte uddannelse undervejs, men jeg tror faktisk, det er rigtig svært. For eksempel med mange fra min klasse på HG, de ved slet ikke, hvad de vil. Og sådan, jeg kan huske, at vi skulle skrive en pressemeddelelse om, hvad vi ville, og vi skulle skrive om hinanden og sådan noget. Og der var rigtig mange, hvor vores lærer spørger, Patrick, hvad vil du gerne? Det ved jeg ikke. Michael, hvad vil du gerne? Det ved jeg ikke. Og sådan noget. Der er rigtig mange, der bare tager en uddannelse for at tage en uddannelse, for at være i gang med noget. Og det er også fint nok, men hvis man ikke ved det, så tænker jeg sådan, så efterskole eller højskole eller sådan noget, det ville være en rigtig god idé. Men jeg tror, at vores generation er meget sløset i det, hvor vi også bærer, der er rigtig mange nogen. Det kommer med tiden, og bare sidder derhjemme måske og spiller lidt spil, eller bare se tv, eller bare rende rundt og laller. Så jeg tror, at selve vores generation er ret doven egentlig, for hvis man kigger hen på Kina, hvor de alle sammen uddannelser og mega gode karakterer, hvor ligesom i Danmark, der er vi måske lidt doven på sådan selve uddannelsesplanen. Og så er der selvfølgelig nogen i mængden, som ved, det skal jeg være, og det skal jeg nok nå, og sådan noget, lige meget, hvor lang tid det vil tage. Ja. Så jeg tror, det er rigtig blandet her i Silkeborg. Ja. Eller bare i Danmark generelt. Hvor målrettet man er angående uddannelse. Men vi har faktisk været nede på gågaden, fordi vi skulle finde ud af, hvor målrettet er unge mennesker her i Silkeborg. Så vi tog ned på gågaden for at spørge folk, jamen er det svært at vælge uddannelse? Får hjælp til at vælge uddannelse, og hvor vigtig er uddannelse? Er det svært at vælge den rigtige uddannelse? Ja, lidt er det. Ja. Lidt. Det er stille ikke til, hvad man gerne vil og sådan noget. Ja, jeg synes, det er meget svært. Jeg har i hvert fald været rigtig meget tvivl, synes jeg. Ja, også mig. Også når man skal på efterskole, og hvad man skal efter skolen, og synes jeg også er svært. Ja, der er sådan mange valgmuligheder, man kan. Ja. Ja. Ja, lidt. Ja. Hvorfor? Man skal vælge den rigtige. Der er forskellige muligheder, og man skal vælge den rigtige. Ja, fordi der er rigtig mange valgmuligheder. Ja, det synes jeg, fordi altså man skulle jo også kunne vælge den rigtige uddannelse, og den, som der lige passer til en. Det er svært, for man ved ikke, om man fortryder det senere hen. Så. Altså selvfølgelig er det svært at vælge sin uddannelse, fordi der er så mange ting, man kan gøre og sådan noget. Men jeg føler også selv, at jeg sådan har fundet det, jeg gerne vil, tror jeg. Ja, ja, fordi at der er forskellige gymnasier og andre ting, fordi at først der ved man ikke, hvad man vil være, når man bliver stor. Så det skal man så finde ud af, og så skal man finde ud af, hvor man kan tage den rigtige hen. Ja, fordi jeg er lidt bange for, at jeg kommer til at fortryde det, jeg vælger. Men det er også vigtigt, at man bare vælger det, man synes er sjovt, fordi at man synes, det er sjovt. Nej, det er ikke svært for noget for unge mennesker. De kan alt. Få hjælp til at vælge den rigtige uddannelse? Ja, det gør vi på vores skole.
Hvem får for hjælp? Vores lærer, de spørger sådan tit ind til dig, så er UU vejleder. Og vores forældre. Ja, vores forældre. Og nogle gange lærer, men ikke så tit. Nej. Altså mine forældre, de har sådan sagt, sådan, hvad de synes, de tror, jeg er bedst til. Og sådan. Men jeg sagde ikke sådan så meget. Jeg har snakket mest med mine forældre om, hvad de synes, men også med mine venner, om de vil på efterskole eller gymnasium. Jeg tror, jeg får hjælp af mine forældre, de hjælper mig på Jeg får hjælp af min mor, fordi jeg synes, det er svært, når der er så mange valgmuligheder til at vælge det. Altså, man skal jo selvfølgelig selv vælge efter sin egen mavefornemmelse, men man kan jo godt få hjælp af andre til at sine forældre eller en vejleder eller et eller andet. Ja. Altså, jeg snakker sådan rigtig meget med min mor og far om, sådan, hvad jeg vil vælge og hvad jeg vil lave og sådan noget. Jeg får også hjælp af mine forældre sådan noget, til, hvad jeg skal vælge og sådan noget. Så, ja. Er det vigtigt at vælge den rigtige uddannelse? Ja. Hvorfor? Fordi så har man det godt med det, man har valgt. Og, ja. Også længere hen i livet, så kan man tjene penge og sådan noget. Ja, det er det. Hvorfor? Fordi at hvis for eksempel nu man vælger en, man ikke vil blive glad for resten af ens liv, så vil det være lidt træls. Ja, man skal jo kunne tjene nogle penge. Ja. Ja, for det skal jo være noget, man sådan rigtig gider og ikke bare sådan bliver træt af i første dag. Ja. Meget. Meget. Hvorfor? Fordi den afhænger af, ligesom, om man får det godt ud i livet, og at man glæder sig til at komme på arbejde næste dag. Ja, det er jo ikke noget ved at spille sit liv på sådan en, noget, man ikke har lyst til. Ja, fordi sådan, man får styr på, sådan, man vil lave os. Ja. Ja, det synes jeg. Ja. Her i interviewsene, der hørte vi jo det her med, at de er jo faktisk meget enige med dig. For det første så er de jo meget enige med dig i, at det kan faktisk være svært at vælge uddannelse. Nemlig fordi, at der er så mange valgmuligheder, og man kan gøre så meget af det. Fordi for hvad, 30 år siden, der havde man måske 5 muligheder. Der kan man blive lærer eller sygeplejerske eller noget. Så var det meget begrænset, hvad man kunne vælge. Men i dag, så har vi har jo masser af valgmuligheder. Man kan blive alle mulige små forskellige sjove ting. Så for det første så hørte vi det her med, at de synes altså, det er rigtig svært at vælge uddannelse, fordi der er så mange valgmuligheder. Og for det andet, så sagde de også det her med, at det er så utrolig vigtigt, at man vælger den rigtige uddannelse. Nemlig fordi det her med, at du skal så bruge resten af dit liv på det. Og det var også det, du siger, Eko, det her med, at det er jo vigtigt at vælge uddannelse. Og hvorfor er det jo egentlig så vigtigt, at man vælger den rigtige uddannelse? Bare lige kort. Altså for mig er det i hvert fald vigtigt at vælge den rigtige uddannelse, fordi det er altså noget, du skal bruge rigtig mange år på. Og det er ikke sådan, at du skal vågne op og tænke, ej, nu skal jeg på arbejde. Ja. Hvor, det gider jeg bare ikke. Og så at du ender bare med at melde dig syg, hvis det er det. Hvor du skal tænke, yes, jeg skal på arbejde, og hvor bliver det bare fedt. Og jeg skal bare ud og have en masse kundekontakt, og jeg skal bare sprede noget glæde og sådan noget. Så det er rigtig vigtigt, at du virkelig brænder for det, du laver. Fordi at hvis du brænder mere for det, du laver, så bliver det også bare 100% bedre, end hvis du har den der indstilling. Ej, det gider altså ikke. Man kan jo alle sammen huske fra, hvis man kommer i en gruppe med en eller anden, der bare er mega negativ, og bare sådan, ej, det gider altså ikke lave. Så bliver det rigtig kedeligt at være, og rigtig træls at være i gruppe med den person. Og det bliver måske ikke så fedt, det I laver, hvor hvis nu et person bare var, yes, vi gør sådan, og det lyder virkelig godt, det der, og man bare er mega på, så bliver det også bare så meget bedre. Og det kan man også sætte lidt ind i uddannelse. Det bliver bare så meget bedre, hvis det er noget, du brænder for. Du har dig selv med i det. Så bliver det så meget bedre. Så man skal lige præcis vælge den rigtige uddannelse for at gøre sig selv en tjeneste. Man skal lige præcis gøre det for at gøre sin egen livskvalitet bedre. Fordi man skal opnå den her følelse af, yes, jeg skal på arbejde i dag. Yes, jeg gør rent faktisk noget, som jeg kan lide. Jeg gør rent faktisk noget, hvor jeg gør en forskel. Så det handler faktisk ikke om systemet, eller om staten, eller forældrene, eller presset. Det handler i bund og grund om, at jeg skal gøre noget, som jeg kan lide. At jeg skal gøre noget, hvor jeg føler, at jeg gør en forskel. Så det handler faktisk ikke om alle de andre. Det handler rent faktisk om os selv. Om vores valg og vores liv. Er det ikke rigtigt? Jo. Fordi at det kan jo godt blive tit om alt muligt andet. Det kan jo godt blive om hvad staten siger, eller hvad mor og far siger, eller hvad lærerne siger. Men i sidste ende, så handler det om at gøre os selv en tjeneste. Gør det ikke det? Jo. Altså for eksempel, når du bliver 30, så har du sikkert et barn, eller mellem 30 og 40 år. Og hvis du så kommer hjem med en indstilling, og bare sådan, åh, jeg har været på arbejde, så tror jeg heller ikke, at dit barn vil synes, det er særlig fedt at være i kontakt med dig, eller din mand eller kæreste. Jeg nok heller ikke synes, det ville være særlig fedt at være i nærheden med, hvis du så kommer hjem. Yes, det har bare været en mega god dag og rigtig optimistisk. Så bliver du også mere optimistisk angående, hvad du måske vil, at du vil tage ud og gynge med dit barn eller sådan noget, i stedet for,
at du skal være sur, for det er altså en livskvalitet, som du også skal dele med din familie, i stedet for at det bare bliver negativ energi, når du kommer hjem. Så hvad der er vigtigt at forstå, det er det her med, at er der virkelig den rigtige uddannelse, ikke et tabu, og det er ikke en træls chance, eller det er ikke noget, som man skal gøre, fordi mor og far siger det, eller fordi lærerne siger det. At vælge den rigtige uddannelse handler rigtig meget om dig selv, og det handler rigtig meget om, at du tager et valg, som at du bliver glad for resten af dit liv. Det handler ikke om alle de andre, men det handler rigtig meget om dig selv og dit liv. Så det er egentlig utrolig vigtigt at huske på, når man skal vælge sin uddannelse, fordi tit, det kan jeg huske fra dengang, jeg skulle vælge uddannelse, jamen så var der det her pres hele tiden. Så tit for mig, så kunne det godt blive om alle mulige andre. Men hvad der virkelig er vigtigt at huske, er det ikke det her med, at i sidste ende, så handler det jo om mig selv og mit valg og mit liv, og ikke om alle de andre. Jo, det gør det. Som jeg har sagt mange gange, det er bare vigtigt at have sig selv med. Fordi at det er næsten en af de største beslutninger, du kommer til at tage i dit liv. Altså bortset fra, at du skal finde en mand, og det er ikke noget, du skal endda. Men uddannelse, det er bare så stor en ting, både i det her samfund og i dit liv. Det er så vigtigt, at du finder det rigtige, og det er noget, du gider. For der er jo ingen, der gider at lave noget, som man egentlig ikke har lyst til. Så hvordan er stemningen blandt unge mennesker i dag? Hvordan er det et tabu, det her med at gå meget op i uddannelse, gå meget op i skolen, eller er det egentlig cool nok, når man er ambitiøs, og når man har mål, og når man er målrettet? Hvordan er stemningen blandt unge i dag? Altså, jeg synes i hvert fald, at stemningen er rigtig god, og jeg får også mange feedback på, at ej, hvor er det fedt, du ved, hvad du gerne vil, og det siger min lærer også tit til mig, fordi det er rigtig svært at arbejde med noget i skolen, og hvad du kan blive bedre til, og hvad der vil hjælpe dig til den her uddannelse, hvis du slet ikke ved, hvad du vil, og du får også bare meget mere ud af din uddannelse, så når du er i gang med at tage, hvis du ved, hvad det er, du vil, i stedet for, at du egentlig ikke ved, hvad du vil, og så bare tager imod noget undervisning, så egentlig måske i baghovedet sådan ikke får brug for, eller sidder og tænker, hvorfor skal jeg vide det? Ja. Det har jeg da ikke brug for. Så andre unge er med til ligesom at støtte op om det her med, at du ved, vi skal alle sammen finde en uddannelse. Det er noget, som man snakker om, og som man opbakker hinanden til, eller hvad? Blandt unge det her med, jamen vi skal altså have en uddannelse. Vi skal altså have et godt job. Vi skal altså tjene nogle penge, som jeg er glad for. Jeg skal altså stå op hver eneste morgen, så skal jeg være glad og tænke, yes, jeg skal på arbejde. Det er noget, som man opbakker andre unge til, eller hvad? Det er noget, som man snakker om i vennekredsen, eller hvordan er det? Altså i min vennekreds, der snakker vi faktisk rigtig meget om uddannelse og sådan noget, og det er fedt, at man ved, hvad man gerne vil. Og så selvfølgelig er der også nogen, som ikke ved, hvad de vil. Men så kan man selvfølgelig hjælpe dem på vej og sige, sådan og sådan er det på min skole, og det er måske anderledes der. Og hvis du ikke ved, hvad du vil, så tag ungdomsskolen, eller tag en 10. klasse på TH Langs, eller tag på efterskole, eller et eller andet, så du ligesom føler dig sikker. Altså, jeg vil ikke sige, at det er et tabu overhovedet på nogen måde, at vide, hvad du vil. Eller være en stræber, men man skal også bare passe på med, at man ikke bare bliver den der stræber over i skolen. Jeg ved, hvad jeg vil, jeg skal bare lave 12 og 12, og ej, 10, det er altså ikke godt nok. Altså, det er fint nok. Altså, det er jo slet ikke karaktererne på nogen måde. Det er egentlig det punkter i. Det er, hvad du kan udrette, og hvad du kan nå med dit liv. Og hvad du egentlig vil tænke om morgenen, når du stopper, og så ved, okay, jeg skal være sygeplejerske. Yes, jeg glæder mig til at hjælpe nogen med at få syet deres sår, så det ikke går ondt, eller et eller andet. Det er bare så vigtigt. Ako, tusind tak skal du have. Det var virkelig en fornøjelse at have dig her i studiet. Det er virkelig spændende at snakke om det med uddannelse. Og hvis du sidder derude og tænker, at det her Teen Time, det lyder rigtig spændende, og du godt kunne tænke dig at se mere til, jamen, hvad er Teen Time, så kan du gå ind på vores Facebook, som står her på skærmen, og læse meget mere om, hvad er Teen Time, og se alle vores andre programmer. Og hvis du har spørgsmål, er du også meget velkommen til at skrive til Teen Time, og så vil vi hellere end gerne svare dig. Hvis du har spørgsmål til uddannelse eller noget andet, jamen, så er vi til rådighed, og vil rigtig gerne hjælpe dig. Og derudover, hvis du har forslag til Teen Time, forslag til emner eller forslag til ting, som vi skal optage, så endelig også bare skriv til os, fordi vi er mere end åbne for idéer.